Hej Isabella. Hej. Hvad skal du? Jeg skal tage min tand af. Ja, hvad har far lavet? Far har sat den på Hvad har du på den anden hånd? bamse. Er du klar? Jeg skal kaste den. Good luck. Nu. Nok. Så prøver vi igen. 1, 2, 3. Nu. Yeah! Godt nok. Bum. Jeg kan høre noget. Den faldt af. Se, det er din tand. Det er den første tand, der kommer ud. Er du klar? Jeg er klar. Hej, atisassaanik. Ammartagaq, Isiginnaarluarisi. Ullumikkut, Isabella, Bamseqqaatinngua. Det er nogle strømper. Ja. Vi skal lige kigge. Og så skal vi andre strømper.